Velkommen til Applicor træningssession. Først skal vi logge ind. Vi logger ind ved at skrive brugernavnet og adgangskoden, som I kender det, og trykker på login. I dag skal vi oprette en indkøbsordre. Dette gør vi ved at klikke på fanen indkøbsordre, for derefter at klikke på den underliggende fane, som også hedder indkøbsordre. For at oprette en ny indkøbsordre klikker vi på det grønne plus. Når vi er inde på den nye indkøbsordre, får vi et indkøbsnummer. Dette nummer skal oplyses til leverandøren, således at nummeret kommer på fakturen, som bliver sendt til os på kontoret. Man opgiver f.eks. i dette tilfælde 60345-KL. KL står for mine initialer, som er Kasper Larsen. Vi vil nu forsøge at gå igennem. Leverandøren er i dette tilfælde Danbrit. Vi vælger den korrekte leverandør. Når vi har fundet en korrekte leverandør, så klikker vi bare videre til næste felt, så henter den selv informationerne. Rekvisitionsnummeret er det nummer, som skal stå inde i vores system, som henviser til den salgsordre, som vi nu arbejder på. Vi siger, at vi skal hente et batteri, som skal sættes på en salgsordre, der hedder 51-245. Så kan vi se, når vi går ind på indkøbsordren, at denne reservedel hører til den her salgsordre, og dermed få den faktureret. Afdelingen skal angives værende den afdeling, som man tilhører. I dette tilfælde, der tilhører KL, altså undertegnet, afdeling MJ. Jeg angiver MJ. Indkøberen er som sagt KL og selv. Deres reference, det er, hvis man har brug for at skrive på, hvem det er, man har bestilt varen hos eller talt med hos leverandøren. Her der angiver vi bare Brian, for sjov skyld. Notater. Her kan vi angive, at batterierne er afhentet. Så ved vi, at batterierne de er afhentet af KL direkte hos Danbrit. Jeg må lige se bort fra min lille stavefejl. Nede i ordrelinjer skal vi så tilføje, hvad det er, vi har hentet eller købt. Det gør vi ved at oprette en ny linje. Så skriver vi varenummeret for den vare, som vi har købt. Det er tilfælde, der er det 01-680, som vores trøjerbatterier. Så klikker vi videre til lokation. Lokationen skal så angives til at være for eksempel KL. Vi siger, at jeg er ude og køre i en bil. Det kan være Kims bil over fra KK. Så angiver jeg Kims bil. Så bliver denne her vare nu lagt på lager i Kims bil. Og det kan vi se i systemet, og dermed få de korrekte værdier ind. Derefter klikker jeg videre til pris. Det her det er den aktuelle, den sidst indkøbte pris, som vi har gjort på det her køb. 670 kroner. Er prisen anderledes i forhold til, hvad der står her, så ændrer man den blot til for eksempel værende 700. Nu er indkøbsordren færdig, og vi klikker simpelthen bare tilbage til oversigten. Og det er det. Tak for denne gang.